that I love you. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Som I kan se på titlen i dag, så bliver det en haul, fordi jeg har været ude i shop her på det seneste. Og så i dag har jeg tænkt mig at vise, hvad det egentlig er, jeg har fået købt. Mest alt fordi, at jeg rejser på ferie her snart. Og jeg skulle få mig nyt sommertøj, en ny bikini og sådan noget. Og så fik jeg købt her i dag. Og så tænker jeg sådan lidt, hvorfor ikke bare vise jer, hvad det er, jeg har fået købt, så I ligesom kan se, hvad det er. Så lad os bare hoppe lige ind til videoen. Først normalt, så fik jeg købt den her Lipsyl Pink Original. Den kostede 14 kroner, ikke mere. Og så videre til Matas. I Matas så fik jeg købt den her dagcreme. Styrker og blødgør, eftersom når man er i solen hele tiden, og ens hud den bliver tør, og al den der hudcreme du prøver på, det ødelægger din hud. Så tænkte jeg sådan, at jeg skulle have en bedre en den her gang, så jeg fik købt den her. Og stod 60 kroner. Og så videre til H&M. I H&M der fik jeg en bikini. En helt almindelig plain sort. Helt sort bikini. Den her den kostede så 69 kroner. Fik selvfølgelig bikinitoppen med. Bare en helt almindelig bikinitop. Igen sort, som passer til underbukserne. Den her den kostede så 120. Dernæst der fik jeg en strandbluse. Helt almindelig sådan en strandbluse. Den er sådan fed. Den sådan har et eller andet mærkeligt oversat. Altså jeg vil ikke sige, at det ikke var noget, jeg ville gå med i skole. Men det var sådan noget sådan derhjemme pyjamas, noget sådan fed. Den her kostede 30 kroner, fordi den var sat ned. Så det er fint. Altså så igen, hvis man ødelægger det, så går der ikke, så sker der ikke så meget ved det. Dernæst fik jeg den her. Sådan en tanktop. Eller ikke en tanktop, en crop top. Sådan en crop top. Dernæst der fik jeg den her. Tanktop, crop top-agtig noget. Lignende. Den er super fed, altså. Den kan passe til meget tøj, så det er fint nok. Den her koster 30 kroner, fordi den var også sat ned. Den her, der var rigtig meget tøj, der er sat ned faktisk, så det var super fedt. Til sidst, der fik jeg de her shorts. Shorts her, det var sådan helt almindelig sådan high-waisted shorts. Og så ser de ud bagpå. Jeg synes, de er super fede. De er sådan light i stedet for det der hele tiden mørkt noget. Og de har kostet 70 kroner. Så de var sat sådan omkring over 100 kroner noget, så det var sådan rigtig, rigtig billigt. Det var så egentlig bare det, jeg havde fået købt her på det seneste, sådan til min sommerferie snart. Og hvis du gerne vil se mere af mig, så kan du vælge at subscribe. Hvis det er hvis du er på computeren, så er det et eller andet sted her. Eller hvis du er på en mobil, eller en tablet, eller et eller andet, så er det lige dernede. Så ja, så håber jeg, vi ses i næste video. Hej!